High five. Hov, 1, 2, 3, 4, 5. december er det i dag. Og vi skal byde velkommen til Kim Østergaard. Hjemme hos mig, der har sådan en tradition med at åbne dørene op for alle, der er interesserede. Både store og små. Så laver vi havregrynskugler og marcipangris. Så får alle børnene lov til at sidde på mit skød og sige, hvad de ønsker sig til jul. Sidste år var der en dreng, der ønskede sig en George Michael CD, og jeg hader George Michael. Så tog jeg mine fingre, kørte den i kærgården. Så der stak han op i hans lille lyserøde numsehul. Jeg har aldrig set hverken ham eller hans familie igen. Faktisk heller ikke nogen andre. Her i år til stor konfekt, det var der faktisk kun mig. Kun mig. Og min fantasi.